alene på en ø fyldt med dinosaurer. Det lyder som en rigtig god ferie. Inden for den seneste tid er der kommet en helt lille overlevelsespil, såsom at kæmpe mod zombier, overleve ødemarken eller overleve rummet. Og hvad gør man for at skille sig ud fra mængden? Ja, man laver selvfølgelig et overlevelsespil med dinosaurer. Lad os se, om jeg har overlevet Ark Survival Evolved. Først skal vi lige have styr på, hvad Ark er for noget. Og en kort og nemt svar vil være, at det er en avanceret udgave af Minecraft. Det vil sige, at du skal bygge og lave dine egne ting og overleve. Men hvor Minecraft er forholdsvis stille og rolig, er Ark en del mere simulator-inspireret, hvor man skal sørge for at spise mad, drikke vand og holde en normal temperatur. Plus der er jo lige så det, der render dino rundt og vil æde dig. Så det er en god idé at bygge en hytte så hurtigt som man kan, og bare overleve. Der er ikke rigtig et mål, du skal nå. Det handler bare mere om opdagelsen, og bygge sit lille samfund med andre spillere, og tæmme diverse fortidsdyr, og bare det hele taget blive dino-kongen over dem alle. Det skal også lige siges, at det hele foregår online, så det kræver en konstant internetforbindelse. Heldigvis ingen mundtlige gebyr. De første timer, du bruger på Ark, er nok mest i frustration. Sådan var det i hvert fald for mig, da PC-versionen er dårligt optimeret, og man kan bruge timevis på at finjustere sine grafiske indstillinger, så det kører nogenlunde ordentligt. Og når man har lånet sin verden, bliver man mødt med en stejl sværhedsgradskurve. Alt vil slå dig ihjel, og du starter med intet at forsvare dig med. Man kommer til at dø mange gange i starten, og endelig når man tror, at det begynder at gå nogenlunde godt, hopper der lige pludselig en den ud og slår dig ihjel. Computer har altså været tæt på at ryge ud af vinduet et par gange. Efter man er kommet over starten, åbner spillet mere op, og man får et større overblik over området og hvilke dinoer man skal passe på. Og så kan man gå ind og nyde sin allerførste hytte, man har bygget. Indtil bevæger sig lidt udenfor og bliver slået ihjel en gang til. Når det endelig lykkes at overleve et stykke tid, kan det føles virkelig spændende og intens, da man hele tiden skal sørge for, at man har ressourcer og mad nok. Jeg følte på et tidspunkt, jeg var med i filmen Castaway, hvor jeg er den alene mand mod hele verden. Men jeg får vist ingen aftensmad i dag. Hvis man kan leve sig lidt ind i Ark, er jeg sikker på, at man kan få en god oplevelse. Og det gode er, at det er oplagt at spille sammen med sine venner, eller med nye mennesker, og dele oplevelsen sammen. Som sagt er Ark plaget af en del optimeringsproblemer, og man skal næsten have en computer fra NASA, for at køre spillet på højeste grafik. Og det betyder, at der er en hel del fejl i spillet. Når det bliver til ud af oplevelsen, når dyrene begynder at vælte rundt, og en fisk, der svømmer i luften, er altså lidt fjollet. Kom her, kæmpe bæver. Lad os finde nogle fisk, der rent faktisk svømmer i vand. Ark er helt sikkert et underholdende spil, med masser af timers underholdning, der giver en god fornemmelse af overlevelse. Det er lidt mange penge at give, for et spil, der ikke kører så vanvittigt godt på ens PC. Og der er en del fejl i spillet. Vent til det kommer på tilbud, og spil lige sammen med dine venner.